Ja, nu kom den op. Vil jeg også gerne sige velkommen til en ny sæson. Velkommen i Nikolaj-fællesskabet. Jeg håber, tror på, beder til, har bedt til, sammen med en masse af jer, at det her det må blive godt og nærværende, og der må blive plads til, at vi kan være her. Hele familien. Jeg føler mig simpelthen kolossalt privilegeret, at vi kan være i et fællesskab og et rum, hvor der er børn, hvor der er teenager, hvor der er voksne, og hvor vi på en eller anden måde gør noget sammen den her halve time, vi synger sammen, som ikke er barnligt eller voksent eller et eller andet, men hvor vi er her som fællesskab og som menighed. Det er fantastisk, det kan lade sig gøre. Så tak skal I have, fordi I er med til at få det til at spille. Vi fortsætter jo så i Apostlenes Gerninger fra kapitel 6. Jeg vil gerne, inden jeg begynder på det, på en helt særlig måde sige velkommen også til jer, som ikke er så rutineret i det her fællesskab. Jeg håber, I må fornemme, at det er godt at være her. Og hvis det ikke er godt at være her, så er det en fejl. For det skal være godt at være her. Så det arbejder vi på, og det håber vi på at lykkes, og vi håber på, at I er med til selv alle sammen at få det til at lykkes, sådan at vi trives med det her. Lad os bede bøn. Far i himlen, vi takker dig, fordi vi må samles. Vi beder om, du vil velsigne dit ord. Vi beder om, du vil tale til os og udfordre os og vejlede os. Vi beder om, vores liv må være fyldt med levende tro, levende lovsang, tilbedelse. Her kom du selv og lad det lykkes for os, at vi kan leve et godt liv, et sundt liv, et stærkt liv, kærlighed og fred. Amen. De første 5 kapitler fik vi så altså overstået sidste år, og nu tager vi så fat på det næste. Og i aften har det fået overskriften Kirkens forkyndelse og diakoni. Og diakonien, det er så den der, kan man sige, oplevelse af troen i praksis. Nogle af de her emner bliver en lille bitte smule søgt, fordi når vi læser Apostlenes Gerninger, som er historisk beskrivelse af den første tid i kirken, så vil det altid være sådan, at der er nogle ting, der ligesom gentager sig. Og så har vi forsøgt, da vi lavede programmet, at lægge et fokus på bestemte steder, sådan at man et eller andet kommer rundt om forskellige emner. Og derfor så handler det i dag om diakoni, og lige om lidt så kommer der telesløb på, tror jeg nok. Vi skal læse de første 7 vers i kapitel 6 i Apostlenes Gerninger. Da der i de dage blev stadig flere disciple, begyndte hellenisterne at skumle over hebræerne, fordi enkerne hos dem blev tilsidesat ved den daglige uddeling. De 12 sammenkaldte så hele discipleskaren og sagde, det er ikke rigtigt, at vi forsømmer Guds ord for at varetage tjenesten ved bordene. Find derfor blandt jer selv, brødre, 7 velanskrevne mænd, fyldt af ånd og visdom, som vi kan sætte til denne opgave. Men selv vil vi fortsat holde os til bønnen og tjenesten for ordet. Dette forslag tilsluttede hele forsamlingen sig, at de valgte Stefanus, en mand fuld af tro og helligånd, Filip, Prokoros, Nikanor, Timon, Parmenas og Nikolaus, en proselyt fra Antiochia. Dem fremstillede de for apostlene, som bad og lagde hænderne på dem. Guds ord havde fremgang, og tallet på disciplene i Jerusalem blev større og større. Også en stor gruppe præster blev lydige mod tro. Det sidste, det er værd at bemærke sig. Undernes tid er ikke forbi. Måske endda. Lad os begynde med at gøre en status her ved indgangen til kapitel 6 i Apostlenes Gerninger, som optakt til den her nye sæson, og som, kan man sige, indledning på det her afsnit også om diakonien. Der blev flere og flere disciple. Det er jo simpelthen et voksende antal, der bekendte troen på Jesus, og her bliver de så for første gang kaldt for disciple. Det er de Jesus-troende jøder stadigvæk, kun jøder, som har vendt sig til Jesus og er blevet kristne, som her kaldes for disciple. Og disciple, vi skal vende tilbage til begrebet senere i undervisningen, men disciple er jo et gammelt ord, som betyder lærling eller elev. Man kan vist nok stadigvæk være disciple på et apotek, kan man ikke det? Det
Det tror jeg nok, at der lever udtrykket endnu. Det ved du. Kan man ikke godt det? Lige præcis, ja. Så det kan man. Og det er simpelthen en lærling. Og man kan sige, at en disciple for Jesus var for de førstes vedkommende i mesterlærer. Det er meget bogstaveligt. De kaldte ham for deres herre og mester, og de var elever indtil efter opstandelsen, så bliver de kaldt for apostlerne. Jeg skal også vende tilbage til det senere i dag. Men nu bliver ordet disciple altså brugt om de kristne. De har en speciel relation, en lærersituation i forhold til Jesus. Det er lidt vigtigt at fastholde det, at det at være kristen var ikke bare noget, der skete inde i hovedet på en. Sådan som jeg hørte det engang sagt af en ung mand, som fandt en kristen ung pige som kæreste, og som hun så sagde, jeg er altså sådan et kristent menneske. Hvor han sagde, det er helt fint, jeg kan godt lide at sove længe om søndagen, så du kan bare gå i kirke. Han havde en eller anden følelse af det der med at være kristen. Det var at gå i kirke om søndagen. Det vil sige, det tog 2 timer om ugen, og ellers så var man ret normal. Så var det ikke sådan noget særligt, så fandt man ud af det. Det er det ikke. At være disciple og kristen og Jesus troende, det er at være elev i noget, som omfatter hele tilværelsen. De blev flere og flere. Her får vi så at vide, altså, at der er mere end 5.000 på det her tidspunkt i Jerusalem. Det vil sige, det er rigtig, rigtig mange. Når vi så samtidig skal huske, at det var alt sammen bygget op som husmenigheder. Mange kunne det være i sådan et lille jødisk hus. Der kunne måske være 20 i hver menighed. Ikke? Også der har været menigheder og kirker og præster alle vegne. Det er ikke de præster, der taler om, når der var nogen, der blev lydige mod troen. Det var de tempelpræsterne. Men man har simpelthen haft ganske mange, rigtig mange små menigheder. På alle gader har der været kristne grupper, som har samledes for at bede og for at læse Guds ord og fortælle hinanden bibelhistorien. Fordi en hel del af for Nye Testamentet var jo ikke skrevet ned på det her tidspunkt. Og når der så står her i den her beretning, at de sammenkaldte hele discipleskaren, så kan man sige, at det var lidt af en generalforsamling. Det er naturligvis sådan en eller anden generaliserende overdrivelse. Ikke også? Det betyder ikke, at de krydsede af, at de var der alle sammen. Det betyder, at de holdt det her store møde, der har været rigtig mange til stede. Det har været et vigtigt møde, fordi der var en vigtig anledning til, at de samledes. Fordi der var opstået den her spænding i menigheden. Altså jeg mener, det er jo ret stærkt, når der står, at de skumlede. Jeg håber ikke, der er alt for mange i vores menighed, der går og skumler. Vel, fordi hvis man skumler, så er det sådan noget med nedsænket blik, og så er man sådan lidt sådan eddikesur. Der er noget, der er utilfreds med, sådan rigtig utilfreds. Sladder. Man går sladder, sætter lus i skinpelsen, skumler. Så det var et reelt problem, der var opstået. Om det var et vigtigt problem eller ej, om det var grundløst, det kan vi ikke se ud af det, vi ved om det. Vi kan bare se, at der var en dårlig stemning. Og det bliver ikke bortforklaret. Det bliver heller ikke løst, sådan som man løser det i dag. Ikke jo, håber jeg, men alle mulige andre steder. At hvis man er nogen, der går og skumler, så laver de bare deres egen kirke. Så finder man en eller anden undskyldning, og så laver man sin egen kirke et eller andet sted hen i et hus, fordi så kan man slippe for alle klaphattene hen i den anden kirke, og så kan man endelig gøre det rigtigt. Sådan løser man ikke problemer. Her bliver det ikke bortforklaret. Det bliver heller ikke løst ved, at man bare siger møgen til hinanden, men man sætter ord på, hvad er udfordringen, og så gør man noget ved det. Og på en eller anden måde, så bliver vi allerede her ved indledningen lige mindet om, kristendom og fællesskab, det har noget at gøre med øjenhøjde og øjenkontakt. Jeg har engang ærgret mig over, når jeg ser mit eget bryllupsbillede, sådan, eller nogen af dem, der kom ud af kirken. Det var en fantastisk dag. Selvom det er længe siden, så kan jeg også stadigvæk huske det. Solen skinnede, og det var varmt. Og så kommer min far og mor ud. Nu er de her ikke mere. De var der dengang. Og så siger far tillykke, det ved jeg, han mente, for han var meget glad for sin svigerdatter. Og han kigger i en retning, og jeg kigger i en anden retning. Og det var nok ikke helt tilfældigt, for vi var ret blufærdige i forhold til hinanden. Jeg ved ikke helt, hvad der var sket, hvis vi havde kigget hinanden helt ind i øjnene. Vi gjorde det ikke. Og et eller andet sted, ikke, så kan man sige, det er sådan en lille detalje, men når jeg ser billedet, så tænker jeg på det. Prøv at lægge mærke til, når man siger goddag.
også når vi mødes her, at i al den der iver efter at give hinanden et knus, så nå lige at kigge hinanden i øjnene, det er faktisk måske vigtigere, at man ser hinanden i øjnene, fordi det skal ikke, altså de ting, der må der være, noget af det opløses ved øjenkontakt, og noget af det bliver tydeligt ved en øjenkontakt, og så må man gøre noget ved det. Det skal løses. Det skal ikke faktisk ind under gulvtæppet, det skal heller ikke løses ved, at man skændes. Så kan det opstå den situation, det medgiver jeg, i et hvert fællesskab i den her verden, at der er noget, som man bare ikke er enige om. Det må man så håndtere enten ved, at man siger, at det lever vi med, eller også så må man jo så tage nogle konsekvenser derfra. Men bare sådan lige til en start. Spændinger skal ikke bortforklares eller fornægtes, de skal løses. Og endelig så er løsningen her altså, at man finder nogen til at tage vare på det, som der så er brug for at få fokus på. Man ansætter simpelthen nogle flere folk, som har en bestemt opgave. Sådan er menigheder i virkeligheden også opbygget i alle andre steder end i en almindelig dansk folkekirkelig sammenhæng, hvor man har sat de der mekanismer ud af kraft, fordi man har fået sådan et eller andet statsdrevet væsen ud af det næsten. De fleste menigheder er begyndt i et kirkehistorisk sammenhæng, så er de begyndt med, at der er en lille gruppe, der kommer til tro. Det ser vi også i Apostlenes Gerninger, når vi kommer lidt længere frem. En lille menighed, som kommer til tro og samles i et hjem, og så har man sit liv der, og så vokser det. Og på et tidspunkt så vokser det så meget, og det bliver så institutionaliseret, så man kan ansætte folk til at tage vare på det, og det bliver nødvendigt at ansætte folk til at tage vare på det. Ikke bare at kalde nogen til at gøre det i fritiden, men også at ansætte præster og andre funktionærer. Og så vokser det, og hvis der kommer mange nok, så vokser også antallet af dem, der er ansat. Og det skal det gøre, fordi servicering af en stor menighed kan ikke udelukkende ske ved hjælp af frivillig arbejdskraft og frivillig indsats, fordi det bliver for flimrende til, at man kan overskue det. Autoritetsstrukturerne er for utydelige. Og her, der gør man altså, det er nu det blevet 5.000 i Jerusalem, og der er 12 apostle, og de har et stort ord, skulle have sagt, og så er der selvfølgelig en hel masse lokale menighedsledere i de små husmenigheder, men der er altså brug for noget mere styring oppefra. Og det er så det, man løser ved at oprette et nyt embede, simpelthen, som har en anden rolle og en anden funktion og en anden profil, end apostelembedet har. Og det sker ind i den her menighed, hvor der altså har været nogle hellenister og nogle hebræere, som de bliver kaldt her. Hellenisterne, det var de græsktalende, de aspora-jøder. Altså det var jøder, som talte græsk, og som langt hen ad vejen var orienteret mod græsk kultur og filosofi. Så de var stadigvæk jøder. Og de boede i Israel, men de talte græsk. Det var med forlov lidt ligesom at være i grænselandet her. Ikke? Der er også nogen her, der er tyskere, hvis ikke I ved det. Som taler tysk, men de bor her, og de hører lige så meget til her, som dem, der taler dansk. Og hvis vi ikke havde været organiseret, så vi havde en tysk del af menigheden, som holder deres helt egne gudstjenester i samme kirkerum og alt det her, så ville det have været parallelt. Hellenister og hebræerne, det var de tosprogede jøder, altså de talte også græsk, for det gjorde alle sammen, men de talte samtidig hebraisk, det var deres modersmål. Og de var så fra Galilea og fra Judæa og boede nu altså i Jerusalem, så de var der ved siden af hinanden. Og der har helt sikkert været en masse husmenigheder, hvor man har talt græsk og hebraisk, og nogle stykker, hvor man har været blandet, og sådan det har været et mylder og mangfoldighed af alt muligt imellem hinanden. Det, som var grunden til, at der var rigtig mange grækere, og også mange gamle græsktalende jøder, det var, at man skulle helst dø i Israel. Det var sådan på en eller anden måde, så var det blevet sådan et tema, at det var lidt bedre at blive begravet i Israel. På det her tidspunkt, der var det også blandt jøderne vokset en forståelse frem af, at man skal opstå ved tidernes ende. Vi møder det for eksempel hos Martha og Maria, da Lazarus er død, og Jesus siger, at han skal opstå. Og så siger Martha, ja, det skal han på den yderste dag. Det var en jødisk tro på det her tidspunkt, at der var opstandelse til sidst. Derfor så det vigtigt at være der, hvor opstandelsen foregik. Og der var faktisk nogle jøder, I kan næsten se det med slangekrøller og hat og det hele, som har regler for alting. De havde også regler for det her, og tro for, at opstandelse finder kun sted i Israel.
Så det vil sige, at hvis man døde som jøde andet sted end Israel, så bliver man begravet. Og så skulle man, det er lidt morsomt, men de mente det faktisk, så skulle man så rulle hele vejen, så man kom ned under Israel, for det var der opstandelsen fandt sted. Og sagde de der ledende skriftlærte, det er ikke så behageligt for et lig at skal rulle hele vejen til Israel ned under jorden. Når troen bliver konkret, så opstår der nogle pudsige ting, ikke også? Men et eller andet sted, så var det altså grunden til, uanset om man troede på den skrøne eller ikke, så var det lidt finere at dø i Israel, end det var andre steder at blive begravet i den jord, der var lovet Israels folk. Det er sådan den positive udgave af det. Og derfor var der måske et kontingent af gamle hellenister, som var flere end hebræerne. Og det var nok dengang, som det er nu, at der var flere enker, end der var enkemænd. Og enkerne har en helt speciel status i jødedommen. Det er sådan ligesom testen på, om man er et fromt og ordentligt jødisk menneske. Det er, at man tager vare på enken og de faderløse. Det var sådan den diakonale lakmustest. Hvis man tog vare på enken og de faderløse, så gjorde man, hvad Guds vilje var omkring social lovgivning. Og det betyder selvfølgelig, at der så er de her mennesker, der bor der i Jerusalem i stadig større tal, de bliver kristne, så må man jo så altså tage sig af de enker, der ikke kan forsørge sig selv. Og det laver man så med en uddeling. Om det var penge, man delte ud, så de kunne købe, eller det var mad, det fremgår ikke af beretningen, det er også ligegyldigt. Men det var i hvert fald en omsorg for deres legemlige ve og vel i menigheden. Og der har der måske været mange flere græsktalende enker end jødisktalende, eller hebraisktalende. Og derfor så har der været et berettiget ubalance, eller berettiget kritik. Apostlene, de var alle sammen hebraisktalende, de var alle sammen jøder. Der er kun en enkelt, som har et decideret græskklingende navn, Filip. De andre, de hedder noget typisk jødisk, hebraisk. Så det kan godt have været en reel situation. Jeg ved en lille bitte smule om, og vi er 5.000 er trods alt lidt i overkanten af, hvad vi kan mønstre, hvad det vil sige at være lidt presset på tid, fordi man skal forberede forskellige ting og snakke med forskellige og lave forskellige udvalgsarbejde og alt muligt andet. Og hvis man er lidt presset på tid og opgaver, så smutter der nogle ting. Det kan ikke undgås. Derfor kan det godt være, at det har været reelt, at det kniver lidt. Den daglige uddeling har jeg næsten været rundt omkring. Det var en forpligtelse, som gik helt tilbage til Moseloven. Og det var en daglig uddeling af mad og penge. Og der har været måske en forskel i omfanget, om det har været græsktalende eller hebraisktalende. Men det er tydeligt i den måde, som de så organiserede det på, at det var ikke en tilsigtet forskel. Det var ikke en racistisk forskel. Det var ikke noget med, at den ene gruppe betyder mere end den anden. Men det, som det så leder frem til, det er, at vi nu så skal se lidt på, hvad er det så for en tankegang, der ligger bagved, at de, som forkyndte evangeliet, vi har været inde og vente om det i de første kapitler, Peter, der prædiker i templet, Johannes, der prædiker i templet, grupper, der opstår og samles for at bede og alt muligt andet, at hvad er det, der gør, at de også har den her diakonale praksis? Er det ren sådan humanisme? At hvis man vil være et ordentligt menneske, så må man også give lidt til Folkekirkens Nødhjælp. Eller hvad? Nej, det er det ikke kun. Det er naturligvis en god ting at være et godt humanistisk menneske. Men de gør det, fordi det er en fuldstændig integreret del af deres tro. Det er helt afgørende, at det her det hører sammen. For Gud gør 2 gerninger i verden. Den første af dem er skabelsen. Det er så elementært, så det næsten ikke er til at forklare. At Gud skaber verden, det er tydeligvis, at Gud gør noget. Og hvorfor skaber Gud verden? Det ved vi i virkeligheden ikke helt. Men vi ved, at han skaber den og elsker den. Han skaber den, fordi han vælger det, og fordi han vil det. Gud skaber verden, og læser vi skabelsesberetningen, de første kapitel, de første 2 kapitler, især det første kapitel i første Mosebog, så får vi en jævn opstigende kurve, der ender med det ypperste Gud har skabt, mennesket, og er det allerypperste, kvinden. Kvinden kommer til sidst. Det er slutmålet.
Det er det smukkeste, det mest fuldendte, det største, Gud har skabt. Og så kan man så læse om det her som kronen på værket, menneskets skabelse. Mennesket, der som mand og kvinde er skabt i Guds billede, for at de skal ligne Gud, for at de skal være Guds afglans og Guds billede i verden. Det betyder, at når nu mennesket det der bliver skaberværkets krone, så er det vigtigt at sige, tænk aldrig lavt om et menneskes værdi. Aldrig. Og vi kan sige, at det her er den helt afgørende anke, jeg har. Det er ikke så meget naturvidenskab, som det er teologisk begrundet, mod hele tanken om menneskets udvikling af ingenting. Hvis mennesket er slutmålet på en fuldstændig tilfældig udvikling af ingenting, så er vi ingenting værd. Så er det hele tilfældigt. Det hele det er fuldstændig uden mål, det er uden mening, det er uden styring, det er uden værdi. Det er kun fordi, at vi synes, det er mere behageligt at elske end at hade, at vi kalder kærlighed for godt og had for ondt. For der er ingen mening, der er ingen styring, der er ingen værdi, der er ingenting. Det hele det er ren tilfælde. Det er at tænke lavt om menneskets værdi, det er at nedgøre mennesket. Mennesket har en uendelig værdi. Jeg vil gerne sige det til os alle sammen, så det ikke er til at misforstå, at vores værdi afhænger af, hvem der har skabt os, og ikke af, hvor kønne vi er. Eller hvor dygtige vi er. Eller alt muligt andet vi er. Hvis man havde et maleri med af Picasso, så ville det sandsynligvis i en forsamling som den her være mere end mig, som ikke synes, det var særlig kønt. Og der vil være en hel del, der vil sige, at hvis du forærer mig den, så skal den altså ikke hænge over min sofa, for det kan jeg ikke have noget at se på hver dag. Men den vil have en kolossal stor værdi, fordi det var Picasso, der havde lavet den. Hvis Gud har skabt os sådan, som vi er, så har vi en uendelig stor værdi, fordi vi skabte ham. Og hvis vi tror på og våger at tro på, at Gud har skabt os forskellige, fordi han elsker mangfoldighed, så har også dem, som verden måtte kalde mindre vellykkede, en kolossal vigtig værdi at spille i verden. Der er ikke nogen herinde, der kan undværes. Så vil der mangle en tand i tandrækken i Guds smil i verden. Hør det. Når vi kæmper med problemer, fejl, mangler, mismod, dårligt selvværd, whatever, hør det. Der er ingen mennesker, der ikke har en høj værdi. Det er så vigtigt at sige til os, for vi er alle sammen et produkt af vores egen opvækst og vores egen bagage. Vi har alle sammen en rygsæk byltet på nakken, hvor der er en hel masse godt og en hel masse skidt og skrammel. Jeg har mødt en hel del mennesker i min karriere, som har alt for meget at bære på. Fra deres barndom, deres ungdom, deres tidlige voksenalder og alt muligt. Alt for meget smerte, alt for mange skuffelser, alt for meget nedgøren, alt for meget lidelse. Og jeg vil ønske, at jeg kunne tage det væk. Det kan jeg ikke. Jeg vil ønske, at der var nogle andre, der kunne tage det væk, og det kan vi ikke. Jeg har også en lille smule i min, men når jeg sammenligner med nogle af dem, som jeg støder på, så er jeg nødt til at sige, at den er fuld af balloner, som er pustet op med helium i forhold til. Der er ganske få ting, som jeg kunne ønske ugjort, og jeg ved, at hvis jeg kommer til at tale med nogle af dem, også nogle af dem af jer, der har meget at bære på, og sagde, det her det er faktisk et problem, så vil man kigge og sige, hvad ved du om virkeligheden? Og det ved jeg ikke ret meget om. Gud skal takke og lov for det, men vi har alle sammen noget at bære på, som gør, at vi har svært ved helt at fastholde den der fuldstændig konsekvente tanke, at jeg og du har en endelig værdi, fordi nede i hjørnet deres, der står der Gud Herren, som skaber. Dem, der ikke er her, har lige så stor værdi. Dem, der har en anden religion, har lige så stor værdi. Dem, der har en anden farve, har lige så stor værdi. Dem, der er
så anderledes, som vi kan forestille os. De er alle sammen designet unikt af Gud. Vi kender godt det, som giver os bagagen. Vi kalder det i kirken, kalder vi det for synd. Synd, det er, når vi rammer forbi det mål, Gud har bestemt for os, at vi skal leve i kærlighed og fred og fordragelighed og forsoning og alt muligt andet. Leve efter Guds vilje. Når vi ikke gør det, så kalder Bibelen det for synd. Og der har der desværre været en tradition, jeg er selv en del af den tradition, som har talt om synd på en sådan måde, så man er kommet til at gøre mennesket værdiløst. Ringe. Jeg har det en gang imellem i vores salmer. Selv er du intet værd. Det passer ikke. Vi skal ikke synge det. Det kan godt være, at vi kommer til det en gang imellem, fordi der står noget andet godt i den salme også. Men det er ikke rigtigt. Vi er faldet, ja, og vi er syndige, ja, og vi gør det, der er forkert. Ja, det er rigtigt, men vi er ikke blevet værdiløse. Hvis vi er blevet værdiløse, så er Gud ikke vores far. For det menneske, der har et barn, som træder ved siden af, vil naturligvis aldrig nogensinde afskrive det menneske og sige, det er værdiløst. Og de forældre, der græder deres modige tårer, fordi deres børn har gjort noget, eller gør noget, eller udvikler noget, som de ikke bryder sig om at se, og som de måske er der inderligt imod, de græder, fordi det barn er værdifuldt. Så når du møder et syndigt menneske, eller kommer til at kigge dig i spejlet, så husk, det at være et syndigt menneske, et faldet menneske, et skrøbeligt menneske, et menneske, der måske næsten er gået i stykker indeni, det er ikke at være blevet værdiløs. Det er vigtigt. For elsker Gud det, som er værdiløst? Det hører vi en gang imellem prædikener om, og jeg har også vokset op med den slags prædikener, at Gud elsker det værdiløse. Jeg har selv holdt tårervædede prædikener om, og Gud er som en herremand, der samler en rusten blikdåse op og sætter den på sit skrivebord. Ikke? Også så meget elsker Gud os, at han samler det op, som ingenting er værd. Men det passer ikke. Jeg er blevet mere og mere overbevist om, det passer ikke. Gud elsker det værdifulde. Det er derfor, han elsker os. Han elsker os, fordi vi er værd at elske. Fordi vi er noget. Fordi vi er kronen på det skaberværk, han skabte, fuld af farver og fest og glæde og kærlighed og harmoni. Vi er det ypperste i det skaberværk. Derfor elsker han os. Det er jo meget vigtigt. Så synd er ikke at miste sin værdi, men det er at komme væk fra Gud og væk fra Guds plan. Og jo længere væk vi kommer, jo mere kærlighedsløs og ond bliver verden. Og derfor er vi også nødt til at sige, at der er nogen, der er tættere på Gud, end de selv ved. Fordi de lever i dette kærlighedens felt. Det kan godt være, at de ikke er klar over, at de lever tæt på Guds vilje og Guds plan. Det er bare lige for at understrege, at det her, det er ikke et spørgsmål om at på en eller anden måde at sige, at det bliver sort-hvidt for os. Det må det ikke. Synd er ikke at miste sin værdi, det er at komme væk fra Gud, og jo længere væk vi kommer fra Gud, jo værre bliver det. Det er den første gerning, Gud har gjort, det er, at han skabte verden sådan her. Og han har ikke opgivet den verden, han elsker den verden. I den tekst, som vi kalder for den lille Bibel, som mange har sagt, sammenfatter budskabet i hele den store Bibel, fra Johannes kapitel 3, vers 16, som Jesus taler med en jødisk skriftlærer om, der står der, således elskede Gud verden. Den faldende verden. At han gav sin søn, den enbårne, for at den der, som tror på ham, ikke skal fortabes. Bliv i mørket, men have livets lys, eller have evigt liv. Fortabelse er ikke noget, der kommer til at ske engang. Fortabelse er ikke, at Gud tager os, og så sparker han os ud. Fortabt, det er noget, vi er, fordi vi er væk fra Guds plan, og væk fra paradiset. Fortabelse er der, hvor Gud og Guds rige ikke er. Og fordi Gud ser den fortabte verden, den værdifulde verden, som han har mistet, så sætter han sin anden gerning i gang, som er frelsen. Frelsen er nemlig skaberværkets genoprettelse. Frelsen er paradisets genoprettelse.
Paradiset bliver beskrevet i kapitel 1 og 2 i 1. Mosebog, og i kapitel 21 og 22 i Johannes åbenbaring. Og historien imellem de 2 kapitler i hver ende af Bibelen, det er historien om skaberværkets genoprettelse. Det er historien om, hvordan mennesker reagerer på det. Det er beskrivelsen af os. Det er beskrivelsen af den verden, der er gudfjendtlig, væk fra Gud. Det er beskrivelsen af sejre og nederlag og håb og tro og fald og alt genoprettelse. Det rummer det hele. Frelse er skabelsens genoprettelse. Det skal vi forstå, for så forstår vi meget mere af, hvad frelse er. Nemlig. For Guds billede er, at han søger det fortabte, fordi det er værdifuldt. Gud frelser ikke verden, fordi han keder sig. Skal jeg lave noget, ikke også? Hvis man keder sig nok, så kan man jo sætte sig og spille på sin telefon, eller tegne små mænd i kanten af avisen, eller sådan et eller andet, ikke også? Og hvis man er Gud og keder sig, så kan man jo frelse verden. Gud frelser verden, fordi det er en byrde, en smerte i Guds hjerte at se mennesker lide og have en bagage, de ikke kan håndtere. Derfor vil han frelse dem. Han søger det fortabte, fordi det er værdifuldt, og han betaler den pris, det koster at genoprette. Den her lange intermezzo her omkring Guds 2 gerninger i skabelse og frelse betyder, at vi skal leve med bøjet knæ og rank ryg. Bøjet knæ i tak og tilbedelse, fordi Gud elsker verden, og Gud elsker mig, og Gud tilgiver, forsoner, giver håb og løfter. Og rank ryg, fordi jeg går ud herfra som et værdifuldt menneske. Unikt, skabt og vildt af den levende Gud. Og når vi så understreger det her, så er det fordi, at der er en sammenhæng mellem de 2 gerninger, Gud gør, skabelse og frelse. De skal forkyndes og leves og tros samtidig. Det er måske den værste fejl, som er sket, ikke bare i den missionske historie de sidste 1.500 år, men for så vidt i rigtig meget kirkelighed op igennem den seneste tid, det er, at kristendom blev et trosprojekt, som blev løst fra det konkrete liv. Sådan, at der blev plads til misforståelsen om, at hvis jeg vil være kristen, så er jeg nødt til at stå op lidt før søndag morgen, og så bruge et par timer på at slæve mig igen med en gudstjeneste, men ellers så er jeg ret normal. Hvis vi vil tænke de her 2 ting sammen, og leve dem sammen, så skal vi synge sådan, som vi gjorde før, lad os levende tro. Den tro, som handler, den tro, som ser sit medmenneske, lytter til sit medmenneske, rækker hånd til sit medmenneske, og forkynder for sit medmenneske. Det er det, vi møder i Apostlenes Gerninger, kapitel 1, 2, 3, 4, 5, og også her i begyndelsen af kapitel 6 ser vi det som en underliggende linje, at første og anden trosartikel hører sammen. Vi tror på Gud, der skabte hele verden, med det hele, der er i den, og vi tror på Jesus, som kom som Guds søn for at frelse verden, med alt, hvad der er i den. Og skal vi forstå den sammenhæng, så er det, at vi skal have pinsen ind over det og kaldes til disciple. Ikke bare til at være nogen, der sidder på vores flade og lytter, men til nogen, der vil gå vejen. Walk and talk, eller som man siger på sønderjysk omkring det her, walk the talk. Gå prædikenen. Lev prædikenen. Lev det ord. Og det skal den 3. trosartikel, åndens fylde, udruste os til, sådan at vi kan holde første og anden trosartikel sammen. Det bliver det helt dogmatisk, men det gør vel så heller ikke så meget en gang imellem. Den sammenhæng er der i det, og det er den sammenhæng, som kom til udtryk i den første menighed, og som altid skal komme til udtryk i en kristen menighed. Sådan at det ikke ender med den der karikatur af en luthersk kirke, som man en gang imellem har sagt, hvis man skal tegne et luthersk menneske, så skal man tegne et menneske, som er meget, meget lille de fleste steder. Man har en meget, meget stor bagdel og nogle meget, meget store ører. For det er det, man har brug for. Sidde blødt og lytte godt. Resten, det er ikke så vigtigt. Jeg glæder mig over, at der ikke er så mange, der ser sådan ud. I praksis, men inde i hovedet ser vi sådan noget en gang imellem. Og det skal vi ikke. Lær os levende tro. At se og lytte og handle og tale.
Og derfor så får vi så apostlenes reaktion på, at den her balance er blevet forrykket i den første menighed. At det fungerer ikke. Der bliver mange nye kristne, og der bliver mange, der skal hjælpes, men der er ubalance i forhold mellem den her forkyndelse og så, og så diakonien. Og så siger apostlene, find selv 7. Og så finder de 7, som alle sammen hedder noget græsk. Det er påfaldende. Men der er lige en enkelt ting, vi skal lægge meget vægt på, når vi finder dem. Det skal være 7 ansigter. Her der er det mænd, senere i Det Nye Testamente, så er der også kvindelige diakoner. Det er bare så lige for at sige, at det sådan var det i den her sammenhæng, som jo var på afgørende måde præget af jødiske tænkning og kultur. Men det er en anden diskussion. Find 7 ansete mænd, som er fulde af ånd og fulde af visdom. Det er sådan ligesom det, der skal kendetegne dem. Anseelse, ånd og visdom. Det er dem, der skal være ledere i Guds menighed. Det var det dengang, og det gav et fabelagtigt løft. Og sådan skal det også være i dag. Dem vi lægger os i slipstrømmen af, dem vi anerkender som autoriteter for vores tro og vores tjeneste, det skal være nogen, der ikke er alt for mange fingre at sætte på. Det skal ikke være helgener, dem er der ikke så mange af. Men det skal være nogen, som ikke giver sig ud for noget, de ikke er. Og det skal være nogen, der er fulde af ånd og visdom. De skal så gøre tjeneste ved brugerne, og hvad det så er, det ved vi heller ikke. Om det er at dele mad ud, stå med en suppegryde, eller det var at dele penge ud, det ved vi heller ikke. Det er lige meget, men det var ikke kun en praktisk tjeneste. Det var ikke bare at lave kaffe, sådan som vi engang imellem også karikerer det lidt i dag. Så vi har forskellige tjenester og nådegaver, ikke også? Der er nogen, der kan prædike, og der er nogen, der kan lave kaffe. Og Gud skal takke og lov for, at der er nogen, der kan lave kaffe, og jeg kunne godt en gang ønske, der var nogle flere, der var lidt gode til at prædike, men kaffen, den fejler ikke noget. Jeg håber, I fik lidt. Men, så det er ikke bare sådan en praktisk suppegryde ting, de her, de skal for det. Næste gang, eller om en måned, så møder vi Stefanus, som holder en brændende tale og bliver slået ihjel, fordi han forkynder. Han var en af de her 7. Samtidig siger apostlene så, at vi skal altså holde fast ved bønnen og tjenesten for ordet. Apostlenes gerning, ikke gerninger, men apostlenes gerning, det de skulle, de 12, det var, at de skulle være sendebud på Herrens vegne, ud af boksen. Først så skulle de grundfæste, hvad er kristen tro? Det var dem, der havde set Jesus, det var dem, der havde levet med ham, det var dem, der havde fulgt ham, det var dem, der var øjenvidner. Det, de sagde, det var kristendom. Det blev anerkendt af samtlige menigheder til en start. Derfor havde de 12 en helt særlig status. Og vi siger om Nyt Testamente, at hvis vi skal anerkende et skrift som nytestamentligt, så skal det være skrevet af en apostel, eller på vegne af en apostel, altså en sekretær for en apostel. Og de første kirker, de første 100 år, sammensatte det Nye Testamente ud fra de kriterier, og så var der enkelte skrifter, som der blev diskuteret lidt om, men som man ender med i 300 at sige, alle indicier peger på, at det er Peter, der har skrevet 2. Peters brev, og sådan nogle ting, så fik man det sidste med. Men langt det meste af det, det har aldrig nogensinde været omstridt, det er skrevet af apostle eller aposteldisciple. Det er jo de første apostle. Så kommer der i Nyt Testamente en linje, den skal vi lige runde, inden vi fortsætter. En linje, hvor der også bliver talt om andre apostle end de 12. Der er nogle få stykker, der bliver navngivet, og så bliver der i de her kataloger med nådegaver. Det er faktisk en, der har skrevet en bog om nådegaver her for nylig. Den er værd at læse, hvis ikke jeg har gjort det. I den der liste med nådegaver bliver der også talt om apostle. Og der har vi nok desværre alt for ofte tænkt, når vi har læst det, at det er de 12. Det var dem, der døde. På et tidspunkt, så kom der ikke nogen nye. Men det tror jeg ikke er rigtigt. Der er også en aposteltjeneste, en nådegave til at være apostel, som ikke er at være en af de 12. Det var en sluttet kreds, og den blev aldrig nogensinde åbnet, så at sige. Men aposteltjenesten, nådegave til at være apostel i en kristen menighed, det er at have den samme funktion i dag, som de havde, nemlig at bryde grænser, flytte skelpæle, komme ud over kanten, ud i nye missionsmarker,
var det jo til en start altid et nyt land. Man kom til en ny by, der var ingen kristne, så forkyndte man der, så blev der en menighed, så videre til næste by. I dag kan det være en aposteltjeneste at flytte menigheden ud i en hip-hop-kultur i Åben Rå. Det kunne vi godt bruge et par med apostolisk tjeneste, som ligesom så, det her, det er simpelthen vores kald. Der skal vi være. Vi skal ud og plante noget tro og levende tro i sådan nogle subkulturer. Eller i byer, hvor der ikke er noget menighedsliv, eller hvad det nu kan være for noget. Den apostoliske tjeneste lever videre, selvom de 12 er væk, og deres afgrænsende funktion til at bestemme, hvad der er kristendommens fundament, bliver afsluttet med dem. Men her der bliver det så understreget, aposteltjenestens karakteristika, det er bønnen og tjenesten for Guds ord. Sådan er det stadigvæk. Man kan ikke forestille sig, at man skal have en apostolisk leder eller en kristen leder for den sags skyld, som ikke er kaldet til at have en tjeneste med bøn og ordet. Og så vælger de så de 7 diakoner. 7 mænd med græske navne, som signalerer, at de var fra hellenisterne. Stefanus står først. Vi har pointeret, at han var en mand fuld af helligånd, og han bliver hovedperson i fortsættelsen her fra kapitel 6, vers 8, og så ind omkring kapitel 8, eller til kapitel 8, der er det Stefanus, der er i centrum, og er hovedperson, holder en lang prædiken, bliver anklaget for blasfemi, og ender med at blive lynchet, slået ihjel, bliver den første martyr. Og dermed også en understregning af, at de her første diakoner, det var ikke bare sådan nogle praktikere, det var også forkyndere, som havde en forkyndende tjeneste. Nu bliver de altså valgt, og det er det der pointen nu, det er, at der er nogen, der bliver kaldet til at stå med en diakonal praksis og en diakonal opgave. Det var jo ikke sådan en menighed med 5.000 mennesker, at så vælger man så 7, så skal de så tage sig af alt det der med diakoni, og så kan alle de andre sidde på deres flade og lytte videre til apostlene, der prædiker. De 7 skulle tage vare på og organisere den her omsorgstjeneste, fordi omsorgstjenesten var en del af kirkens DNA. Og nu bliver de så udsendt under bøn og håndspålæggelse. Det er en gammeltestamentlig praksis, da Moses overdrager staven til Josva efter udfrielsen fra Egypten, står der, at Josva fyldes af Guds ånd. At lægge hænderne på i det gamle testamente, det er udtryk for en velsignelse. Den gamle Jakob velsigner sine børn, og på en helt særlig måde Josefs børn, som han møder i Egypten. Efraim og Manasse lægger hænderne på hovedet af dem og velsigner dem. Læg hænderne på er velsignet. Og det minder lidt om ordination, at man indvies til tjeneste under bøn og håndspålæggelse. Sådan som de gjorde det, har den kristne menighed så også praktiseret det fremadrettet ved at gå ind i en række rabbierne på Jesu tid, ordinerede rabbier, og det var markant, når det skete, fordi rabbierne brugte kun håndspålæggelse i forbindelse med ofringerne, bekendte synden ned over hovedet på dyr, ofrede det, eller i sådan en eller anden form for ordination, hvor man blev indviet til en særskilt tjeneste. Så det er markant, når der står, at apostlene lægger hånd på disse diakoner. Og det skal vi lige lægge mærke til, fordi det betyder, at det er udsendelse under bøn og håndspålæggelse faktisk er vigtigt. Så det de så skal, disse diakoner der, de skal være de 12 medarbejdere, og de bliver ordineret i virkeligheden til at stå i samme tradition med samme autoritet, som de gør det. Og de skal forkynde. Stefanus gjorde det. Philip bliver senere kaldet til evangelist, og dermed bliver det en understregning af, at forkyndelse og diakoni hører sammen. Og det betyder, at i det her felt med første og anden trosartikel, så skal vi ikke blande første og anden trosartikel sammen. Men vi må heller ikke skille dem ad. Det går ikke, hvis vi siger, at vi skal prædike Guds ord i kirken her, og så har vi Folkekirkens Nødhjælp til at sørge for, at der bliver delt nødhjælp ud i Eritrea eller et eller andet sted. Så kommer det ikke også ved. Vi kan godt give en 100 kroner selv ny og næ, men ellers så er det lige meget. Det hører sammen. Det er den verden, Gud skabte og Gud elsker, som skal frelses. Og derfor skal vi være i den verden med en håndens tjeneste, en ørenes tjeneste, en omsorgens tjeneste, lyttende tjeneste, og naturligvis også en forkyndende tjeneste. Og når jeg har gjort det på den her måde i dag, og det er en lille smule, kan man sige, en lille smule teoretisk,
så er det fordi næste gang har jeg valgt at kalde for diakoniens praksis. Og Jane var så venlig at sige, at det var mig, der står for det, det er det også. Men jeg har spurgt en hel del, de har ikke alle sammen svaret endnu, men der kommer svar ind undervejs. Og det vil sige, at næste gang bliver der en hel del forskellige, som kommer til at optræde med nogle små glimt fra den daglige hverdag i vores menighed og lige i kanten af vores menighed. Og det er fordi, vi skal lige have øjnene op for, at der sker faktisk noget. Og det er da vigtigt, at vi ikke synker hen og siger, at det er også helt håbløst. Der sker noget, og noget af det kan vi inspirere os af og sige, okay, det kan jeg også godt mærke, det kan jeg godt være en del af, eller rummes i, eller have lyst til. Og andre ting skal vi bare vide, at sådan nogle ting sker der også her. Og så skal det være en inspirationskilde til, at vi begynder at overveje, hvordan bærer vi os ad med at være en del af det her. Ikke bare som institutionsdiakoni, hvor kirken organiserer det, men hvordan bærer jeg bare at være et god nabo, god kollega, god søn af mine forældre, eller god forældre for. Altså, hvordan har jeg det her omsorgsgen, og får det kan man sige, implementeret i mit daglige liv? Det er det, jeg håber på en eller anden måde kan være med til at ske næste gang, som bliver sådan lidt en anderledes måde at gøre det på. Jeg håber, det bliver rigtig, rigtig spændende. Godt. Nu skal vi runde det her af med at bede en bøn igen. Kære himmelske far, vi takker dig, fordi du elsker verden så højt, at du ikke bare har forkastet den og os, men at du har vist nåde, barmhjertighed, kærlighed. Tak fordi vi er blevet begunstiget med dine løfter. Tak at vi er blevet mærket med dit tegn, velsignet af dig, til at tilhøre dig. Vi beder om, at du også vil lære os at se verden med dit blik. Hjælp os at række ud og røre, lytte, se. Kom her og velsign vores fællesskab, vores tjeneste. Amen.